Jeg kender en pige. Jeg kan en historie om hende. Den her pige ville så gerne være smuk. Alle skulle kigge på hende og tænke, at det var den smukkeste pige i hele verden. Hun havde set en kjole i en butik i centret. Kjolen var rød med blomster langs kanterne. Hun vidste, at hvis hun fik den og gik med den, ville hun være smuk. De andre børn ville kommentere hende, kigge misundeligt på hende. Derfor spurgte hun sin mor, om hun kunne få den røde kjole. En dag kom hendes mor med en pakke til hende. Det var en kjole, men ikke den, hun havde ønsket sig. Denne kjole var hvid og grim. Moren bad hende tage den på. Derefter skulle hun gå ud og vise den for de andre. Den havde flæser på, der vippede op og ned, når hun bevægede sig. Hun syntes, hun så tyk ud i den. Pigen prøvede at sige noget, men moren hørte det ikke. Hun sagde bare, at rød ikke passede til rødhårede piger. Da pigen skulle vise sig i kjolen, smilede hele familien og klappede hende på håret. Bagefter gik hun op på sit værelse og tog den af. Hun vidste, at alle børnene ville grine, når de så hende i den. Midt om natten sov hendes mor, far og lillebror trygt i deres senge, undtagen pigen. Hun stod nede i køkkenet og legede med tændstikker. Jeg tror ikke, det var meningen, at der skulle ske det, der skete. Hun ville bare af med kjolen. Hun havde set det med benzinen på fjernsynet. Hvordan man strøg en tændstik, og så gik det hele af sig selv. Da flammerne gik ud af kontrol, glemte hun alt og løb ud. Foran hende brændte huset hurtigt ned. Hun løb væk, gemte sig inde mellem træerne. Jeg ved ikke, hvor lang tid hun var der. Efter det så jeg hende ikke igen.